Så står der bare. Oh my god. Tøm bilen også. Hvor mange patroner er der inde i? Okay, Jacob! Ja! Ja! Så er det bare ærgerligt at have lavet den der afledte op. Og det er faktisk helt sammen igen. Hun er bare væk nu. Hun er bare rejst. Vi ses, ja. Den er bare væk. Så er det bare Aske helt. Det flyver! Næsten, den holder det ud, hva'? Ja, det er en hård næse. Ja. Du er grænt, Hun er nøgen! Hun har ingen tøj på, jo! Hey, nakken kvindfolk! Gode kasser. Gode kasser! Ej, hvor godt. Sådan skal det ikke rette sig, man gør. Ja, det var perfekt. Nej, der er ingen grund til at... Det bliver lugten til det, får du ved. Det er også... Nu må I godt tænde jeres cigaretter igen. Okay.